Jazzdalen er et sommerstævne for unge musikere under 18 år, som har lyst til at bruge en uge af deres sommerferie på intensivt samvær og sammenspil her på Klejtrup Musik Efterskole. Det bedste ved Jazzdalen, det er nok, at der er så mange samlet et sted, som har samme interesse for musik. Og ligesom har lyst til at dykke ned i jazzen en hel uge. Og så er der nogle virkelig dygtige lærere og også dygtige deltagere på sådan et stævne. Og det gør bare, at det er virkelig inspirerende at være her. Man møder en masse mennesker, en masse jazz, unge jazzelskere fra hele Danmark. Og så får man lov til at spille sammen og jam sammen. Jeg synes, det fedeste ved Jazzdagen, det er fællesskabet. Først og fremmest, så er det instruktørerne, fordi de er så super dygtige, vil jeg nok sige. Jazzdagen er en jazzcamp, men jazz er et meget, meget bredt begreb. Vi spiller både noget swing jazz, men vi spiller også noget fusion og noget mere rocket, noget mere funket, noget mere poppet, noget mere visebetonet. Så hvis man tænker, jeg har aldrig spillet jazz før, men jeg elsker at spille, og jeg er nysgerrig på, hvad jazz er, så skal man altså bare melde sig til, for det er meget, meget bredt begreb. Det er mange forskellige typer, også mange, jeg normalt ikke ville snakke med. Men alle kommer jo for at spille musik, og så kan man ligesom på en eller anden måde connect. Jazzdalen er et fantastisk fællesskab, og det er et fantastisk sted at få lov til at udvikle sig som ung musiker. Det er ikke så afgørende, hvor længe du har spillet, eller hvad du har spillet. Bare du har lyst at gå på mod, så sørger vi for at give dig en virkelig, virkelig storartet oplevelse. Lærerne er rigtig gode til at undervise folk til det niveau, de er på. Der er mange forskellige niveauer, mange forskellige mængder af hvor meget folk de har øvet. Så er der stadig det her fællesskab, som ligesom, hvor det handler om, at alle hører til, og alle bare har det fedt med hinanden. Jazzdalens instruktørkorps består af nogle virkelig, virkelig fremragende musikere. Og de er også virkelig, virkelig gode formidlere af deres erfaringer og deres kompetencer. Siden vi startede tilbage i 2017, så har Jazzdalen taget imod ca. 70 unge mennesker hvert år. Og det er med til at gøre Jazzdalen til et meget vigtigt samlingspunkt for musikere, der mødes på tværs af alle landsdele. Det der med, at så kommer man næste år igen, og så er nogle af de samme der med, og det er jo sygt hyggeligt, så det sådan, kører man lidt videre fra der, hvor man sluttede sidst. Så det føler jeg virkelig fedt. Udover de normale samspilshold, der er der også alle mulige aktiviteter, som man laver med for eksempel også noget, der hedder familiegruppe. Circle Songs på Jazzdalen er sådan et rum, hvor vi går ind, og hvor man ikke skal synge godt eller synge rigtigt, men vi udforsker, hvordan man kommer til at synge på den måde, som man synger, og det skal være rart og trygt. En af de meget populære aktiviteter her på Jazzdalen, det er vores jam sessions, der foregår hver aften. Til de her jam sessions, der har alle mulighed for at spille med hinanden i en uformel ramme. Både stævnedeltagere og instruktører. Så her kan man virkelig lære noget af hinanden. Det der med, at man bare kan gå op på en scene og spille. Altså, hvis der er en, der har brug for en bassist eller trommeslager, så spørger de bare, så går man bare op. Noget af det, man tager med sig hjem på Jazzdalen, det her med, at man ligesom knækker lidt koden til sådan at spille sammen med andre og bare gøre det. Du skal tage på Jazzdalen i sommerferien, hvis du har lyst til en virkelig intensiv oplevelse fuld af musik, personlig udvikling og nye venskaber. Jazz, kaffe og så mange. Spørgsmålet er, hvad jeg ikke tager hjem fra Jazzdalen.